Og lige pt, som vi kan se her, så er det altså sådan, at det amerikanske politi også assisterer os med det her, fordi jo at Donald Trump er i landet. Så de hjælper os med at styre det her og få det til at fungere. Militæret er selvfølgelig også til at supporte os i forbindelse med, hvis der skulle ske et eller andet træls i den her situation. Wow, angreb! Vi har et angreb! Vi skal AQS! AQS! Goddag sammen og velkommen til Fokus Games i dag, guys. Jeg har været med tilbage på patrulje. Jeg er lige trykket i det normale polititøj her, fordi at Donald Trump er jo i land og så videre. Og vi har også nogle normale politiopgaver. Blandt andet er vi lige nu blevet sendt ud, eller vi er på vej ud til en demonstration, der bliver holdt imod Donald Trump inde i byen. Og vi er også forberedt på, at det her det vil kunne ende i en riot, altså i en kind of... lidt-agtig borgerkrig, hvor folk tager våben med på gaden og begynder at skyde, overfald og røve ting. Det er lige meget utilfreds med, at Donald Trump altså kommer ind i landet, som I kan se. Det er fuldstændig vanvittigt. Så lige nu der kører vi ned her til det område her, som befinder sig ikke så langt herfra. Hvor altså der er nogle demonstranter lige pt, der demonstrerer mod Donald Trump. Og vi er meget oppe på dummerne og ved, at det her det kan eskalere til en rigtig, rigtig voldsom situation. Eller det også bare selvfølgelig kan gå i sig selv, og de vælger at ikke gøre noget. Men vi har på fornemmelsen af, at det her det kan godt kan trække op til en voldsom situation, som ikke kan styre. Så men husk nu guys, hvis I synes det er mega fedt, at vi laver lidt ekstra content her med Donald Trump i landet, hvor det altså er, vi viser, hvordan det er, når han er i landet, hvor utilfreds folk er, og alle de problemer, der hører til dertil. Hvis I er glade for, at vi viser det, så husk lige at gå ned og smadre like-knappen fuldstændig således, at den eksploderer. Og lige pt, som I kan se her, så er det altså sådan, at det amerikanske politi også assisterer os med det her, fordi jo at Donald Trump er i landet. Så de hjælper os med at styre det her og få det til at fungere. Vi har den amerikanske sergeant, tror jeg det er, eller løjtnant, jeg ved ikke helt, hvad han er. Han er i hvert fald her til at hjælpe os med at finde ud af, hvordan vi kommer til at gøre det her. Og vi skal prøve at snakke med ham her en gang. Goddag, goddag. Hvad skal vi gøre, siger han. Jamen, jeg tænker, at det vi gør, vi kommer til at... oh my god, de er jo meget fredelige nu, så jeg tænker lige, jeg prøver at få dem til at gå væk. Se om jeg kan få dem til at gå væk. Så vi prøver lige at gå hen her, og så ser om vi lige kan få dem til at gå væk. Hey alle sammen, gå væk! Oh nej, nej, nej! Okay, folk bliver aggressive, vi bliver nødt til at... Hey, ma'am! Rolig, rolig, ma'am! Okay, wow, wow, hun bliver skudt med en taser! Okay, er det os, der bliver skudt med en taser efter? Rolig, op med dem, hvor kan se dem! Op med dem, hvor kan se dem, ma'am! Rolig! Okay, folk, mange folk vil der løbe, men der er også nogen, der vil der angribe herovre. Jamen, der er en vil der angribe med en taser. Wow, wow! Kan de få ham ned, eller hvad? Oh! Ah! Au! Han skyder på taser på mig, han! Oh my god, hvad fanden skal der? Oh my god, hvad skal der? Okay, en anhold. Okay, det amerikanske politi, de går lidt mere hårdt til vækstpunkten. Der er nogen, der overgiver sig på stedet her. Ham der, han gik amok med en tasergun. God damn, og han ramper med den. Det gjorde eddermame, nasty, jeg lover for. Som I ser, det er det. Okay, hvad er det? Okay, nå, det er den der deroppe. Dækker lige for solen. Så, men hun får lige fået den her, nogle håndjern på hende her, og får styr på den her situation her. Og så har vi egentlig fået løst det her ganske godt. Så vi siger, at vi sådan set er, hvad kan man sige, kode 4 med det her. Og vi skal lære dem at anholde og få styr på det. Så vi får styr på den her demonstration her, at de har holdt foran vores rådhusplads. Simpelthen fordi de er så utilfredse med alt det her, med Donald Trump og så videre. De er jo dybt uenige med regeringen af, at vi skal lære ham være ind efter han har valgt at sige, at han simpelthen ikke vil komme hen, på grund af, at han ikke vil købe Grønland og så videre. Guys, der er også lige en ting, jeg skal sige. Jeg ved godt, det ikke er Donald Trump. Men det siger jeg bare. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det. Det er bare fordi, jeg tænker, at man skal sige på sådan en amerikansk måde. Det hedder Donald Trump. Donald Trump, okay? Donald Trump. Er det rigtigt? Siger det rigtigt, eller hvad? Altså, jeg er eddermame modtaget 600 beskeder, hvor I retter på mig. Slap nu af, guys. It's just a game. Og derudover, så husk lige også. Vi skal lige huske at være søde mod hinanden nede i kommentarfeltet. Det er det ene. Og det andet er også, at... ved du nu? At jeg ved jo godt, at Donald Trump... Han ikke kommer hen i landet. Jeg ved godt, han kommer landet, men det her det er roleplay. Det her det kan tage 5, hvor vi lader som om, han kommer ind i landet. Og hvordan det så vil være, hvis han kommer ind i landet. Hvis han kommer ind i landet, så vil der jo være demonstrationer, som vi ser her. Der vil være folk, der er utilfredse, og det vil ikke være særlig rart. Der vil være rigtig mange problemer med det. Fordi der er rigtig mange, der ikke kan lide den mand jo. Så det er jo derfor, det er så. Men i hvert fald, lad os fortsætte det her. Og så lad os se, hvad der kommer til at ske. Okay, folkens, vi nu kommer op her. Vi er lige lukket af her. Og jeg ved ikke, der er en eller anden dame, der kommer ind her. Han er dernede, præsidenten, til at holde sin tale. Goddag, goddag, det er politiet. Hvad laver du her? Hey, hvad laver du her i det område her? Kan du godt se, at vi er i gang med noget her? Har du noget med dit navn på en gang? Prøv at slippe mig ned. Vi bliver nødt til at lige at være ekstra opmærksom på det, hvis hun giver os lige noget i der, så vi lige kan få se, hvem hun er. En Chloe Blank. Vi får bare lige tjekket hende op i systemet her en gang, bare lige for at se, om der skulle være et eller andet på hende. Så bare lige for lige, vi hører lige inden for dispatch der.
Okay, hendes kørekort er udløbet, men der er egentlig ikke noget på hende ud over det. Ved du nu, Chloe, jeg kommer lige til at søge dig for ulovlige genstande. Du er på vej i et område her, som du selvfølgelig har lov til at gå ind i, men alle mennesker skal søges, for vi skal være sikre på, at der ikke er nogen, der har nogle våben med eller alt muligt. Så det her, det er både sat op i samarbejde med, både med militæret og også i forbindelse med, hvad kan man sige, AKS og SWAT og det amerikanske politi og alle mulige ting. Så der er rigtig godt styr på det her lige nu. Så ved du nu, vi kan bare sige, at hun kan gå. Du er ikke det værd, siger vi til hende. Nej, hun vil så gå den anden vej deroppe igen. Hun er sådan en, der hiker. Hun har ikke noget at lave her. Så det er egentlig vores område lige at sørge for, at der ikke kommer nogen igennem her. Nu kommer der en til. Ja. Det er jo det der med... Goddag, undskyld. Hey, vær lige sød at blive der, ikke? Du skal lige smutte herfra og gå den anden vej. Ja, gå videre herfra. Vi kan altså ikke have det. Ja. Hun er bare nødt til at forstå, at hun altså ikke kan ind til det område her, fordi det er et lukket område her. Men lad os lige prøve at komme ind og se på, hvad der sker herinde. Og som I kan se, så er der jo politi, og der vi har nogle guys, der hjælper os der med at styre trafikken. Der er stadig trafik, der kører igennem. Vi kan ikke lukke det hele af, trods at det måske vil være en klog idé at lukke det hele af. Så det er meget fint. Der er også nogle motorcykler der, vi har brugt til at transportere militæret. Og selvfølgelig også til at supporte os i forbindelse med, hvis der skulle ske et eller andet træls i den her situation. Og derop der står præsidenten så klar til at holde den her tale her. Og nogen er glade, nogen er mindre glade. Og pressen er selvfølgelig også mødt op. Talstat område. Vi skulle også gerne have folk op på tagene. Det har vi også derop, som vi ser, der står en derovre. Vi har helikopter på taget, og en mand derop til at dække os, hvis det er der, det ender i en situation. Vi selvfølgelig ikke ønsker, det skal ind i. Hey, kan du ikke lige passe dit arbejde, i stedet for at stå til selfies? Ja, det kan han ikke. Han mener bare, det er vigtigt at stå til selfie på arbejde. Det er så vigtigt, at vi har styr på den her sikkerhed her, under den her tale, som lidt skal, jeg er lidt i tvivl om, hvad talen præcis skal handle om, eller hvad den kommer til at handle om. All she had to do is say, no, we wouldn't be interested. They could have told me no. Harry Truman had the idea of Greenland. I had the idea. Other people have had the idea. Men det er så fint, at vores job er selvfølgelig bare at sørge for, at der er sikkerhed, og der er styr på tingene. Men et fint setup, synes jeg, vi har fået taget i forhold til at få sikkerheden i orden. Vi fik ikke godkendt af staten til at lukke vejen af heroppe, så det er sådan set det. Så men, vi holder os bare her nu, og så ser vi, hvad der kommer til at ske. Vi holder nu klar her, folkens. Vi er nu klar til at transportere præsidenten Donald Trump til en ny lokation. Han skal videre, og så skal han ud af landet derfra. Så vores job er selvfølgelig at få ham derned i sikkerhed. Vi skal lige have sat vores kære GPS til, og så kan vi rigtig finde ud af, hvor vi skal hen. Så I ser, hvis vi kører et rimelig langt stykke, så jeg tænker bare, at vi begynder at rulle. Følg efter mig. Vi skal rundt her, som I ser. Det her, det kan godt være lidt besværligt, men det burde gå rimelig okay. Sikkerhedstruslen er faldet lidt, og på den måde er det altså blevet mere sikkert i forbindelse med, at vi skal gøre det her. Og forhåbentlig kommer det ikke til at gå galt det her, men vi tager det stille og roligt her. Pas på. Okay, vi skal dreje rigtig skarpt her nu. Vi drejer skarpt her. Kom. Jeg laver bare det skarpe sving her. Og så kører vi ned her. Så man ser, hvis vi kører 2,5 km ned til næste sted. Vi har fået vurderet, at truslen er medium. Vi mangler faktisk en patrulje. Vi afventer lige vores patrulje her. Vi afventer. Okay, vi er nu samlet igen og kan fortsætte her rundt her, som I kan se. Ja, vi har vurderet, at det er en medium chance for, at det her det ender galt. Så det er ikke fordi, vi tror, det ender galt, men der er selvfølgelig en chance for, at det ender galt. Så vi tager det stille og roligt, som det kommer. Lige nu, der fortsætter vi rundt her. Og ned her, vi skal ned forbi byen. Han skal ned og mødes med en eller anden, han kender, og så derfor skal komme ud af landet. Det er ikke mit job at sørge for, at han kommer ud af landet som sådan. Mit job er bare at sørge for at få ham videre her fra den her talerne hold til den næste lokation. Pas på. Okay, vi fortsætter stille og roligt her. Indtil videre ikke nogen trusler til det ud til. Okay, vi fortsætter hernede af. Okay, nu skal vi ned ad det her bakkeområde her, som vi ser. Det er rimelig stejlt her, og hvis der kommer et angreb her, vil vi selvfølgelig blive sat i en presset situation. Jeg holder øje med alle biler, der kommer, hvad kan man sige, foran mig, og selvfølgelig også bagved os i den forbindelse. Okay, de kører straight up. Jeg var lige bange for, at der var et angreb der. Det havde været fuldstændig vanvittigt. Vi har jo lavet de her transporter her før, og der er det sådan set gået meget fint. Så må det ikke, eller det ved jeg, vi er faktisk blevet angrebet bag i gangen. Så I kan se, folk er rasende over, at det her det sker. Kom nu, go, kom nu. Go. Jeg føler, jeg er bange for, at der er en trussel i den der bil der. Kom nu.
Kom nu, vi skal alle, vi skal politibiler med der, de kommer der, godt nok. Vi fortsætter ned her. Du kommer ned i byen her, det er hernede, truslen i hvert fald kan være større. Pas på, oh my god, det er træls, den der bil der, den kører rundt der. Vi kører igennem her. Jeg sørger lige for, at de kommer ud her, det gør det fint. Godt, vi fortsætter. Kom så, go. Jeg vil gerne have bilen med der. Jeg vil helst ikke have for stor afstand til bilen i forbindelse med at kunne komme derhen, fordi at, det er for farligt der. Men indtil videre går det godt. Der er ikke nogen, der har tyd på, hvilket angreb ind. Jeg tror måske også, det der med, at de har slået fejl mange gange, men man ved aldrig, hvornår angrebet kommer til at ske. Oh my god, hvad laver den der bil der? Jeg frygter lidt, der er den der bil der. Okay, der er der højst synligt ikke. Det er farligt at holde stille, som I kan se. Der... Wow, angreb! Vi har et angreb! Vi skal AQS! Vi bliver angrebet! Hvad sker der herop? Får AQS hernede. Hold stand! Han står stadig derop. AQS kommer der. Vi får AQS hernede. Politiet kommer ned og backer os op her. Foran, er der flere? Hvor er vores præsident hen? Han holder der i bilen. Oh my god, de har mistet en dør i bilen. Det er ikke så godt. Okay, der er kør. Styr på det igen. Vi fortsætter. Kom. Vi er i position til at fortsætte igen. AQS er... okay, der holder en bil i vejen der. Skulle de se. Okay, vi er i position til at fortsætte igen. Der kom et angreb fra den blå bil deroppe. Lige pludselig blev skudt. Men præsidenten er stadig okay. Vi fik taget truslen ud forholdsvis hurtigt, ligesom de andre gange, som vi kunne se. Lige pludselig bliver man altså angrebet i de her situationer her. Det er super, super farligt der. Forbi politistationen her, stille og roligt. Kom, vi kører. Og vi nærmer os nu området, hvor det er, at han skal af henne. Og så derfra er vi faktisk done og gjort vores del i den her forbindelse her. Som I ser, det er gået. Jeg vil sige, det med at have ham ind og have ansvaret for det, hvis det er gik galt, vil jeg jo blive fyret. Så det er et stort ansvar at give mig i den her forbindelse her. Hvis vi lige skal snakke sådan lidt uden for det her, så helt realistisk, så er det jo sådan, de lukker vejen af flere, hele vejen af, når han kører. Og der kører sådan flere, jeg tror måske, der kører sådan 100 biler samlet igennem den der. Og så er der sådan flere biler, han kan sidde i, så man ved aldrig, hvilken bil han sidder i. Men det er lidt svært at lave i GTA 5 her. Hvad sker der? Og det her præsidentskænd, han skal ind til noget filmstudie herinde nu. Så vi skal egentlig bare parkere her og sørge for, at han nu kan forlade området. Han forlader området der. Og vi har sådan set gjort vores del nu ved at få ham frem til scenen her. Det kan lige sikre der. Der er selvfølgelig også vagter hen og andre områder. Hvad fanden laver den her politibil der? Det går ikke særlig godt for den her politibil. Det er ikke særlig smart det der. Okay. Vi har nu blevet transporteret succesfuldt videre. Og vi har nu gjort vores job her. Og nu er det egentlig bare de andre enheders job at få ham videre herfra ned til lufthavnen. Der er ikke så langt herfra. Så det er forholdsvis nemt. Så jeg tænker lige, at vi holder sig standby her. Og jeg vil til lige drikke mig en kop kaffe. Eller få et eller andet at spise herinde i pølsevognen herinde. Og lige slappe lidt af. Jeg stadig være over mod her. Men det er altså også afslutningen på den her lille miniserie her. Hvor vi har haft Donald Trump. Ikke Donald Trump. Ind i landet. Og det har været super fedt. Vi synes, det var en fed serie. Hvis vi godt kunne tænke jer at se noget lignende, så skal I være velkommen til at gå ind i kommentarfeltet og komme med nogle forslag til, hvad vi ellers kan prøve at lave af specielle events osv. i GTA 5, LSPDFR, Real Life Mod osv. Hvis der er noget bestemt, I gerne vil se, vi skal prøve at lave, så kan husk at gå ned i kommentarfeltet og skrive det, så kan vi se, om I kommer med nogle gode forslag. Ellers husk selvfølgelig bare at gå ned og skrive en kommentar, hvis du har noget andet at sige. Ellers husk også at like den her video, hvis du synes, det var god. Husk at subscribe, husk at trykke på klokken, vi ses. Det var for at huske kommentarer, men noget mere. LSPDFR plus med Donald Trump i landet. Ses.